Der er mange danskere, der vil give deres liv for Dannebrog. Der er ikke ret mange, der kan forestille sig at komme hjem til Danmark i en kiste draperet i den blå fane med de 12 guldstjerner. Vi har så mange følelser for vores lille kongerige. Knap så mange, når det drejer sig om den store magt med en halv milliard indbyggere, som vi også er en del af. Den 9. juni, der skal vi stemme 15 danskere ind i det europæiske parlament. Politik har altid været påvirket af følelser, men ved det her valg måske mere end nogensinde før. Det taler jeg om med en ekspert og en kandidat. Velkommen til Stenos Sanselige EU. Kasper Møller Hansen, du er professor ved statskundskab på Københavns Universitet, må det hedde. Velkommen. Tak. Du er jo nok sådan en, når folk lige sætter sig til, ham kender vi godt fra utallige analyser af danske valg. Men du har jo altså også beskæftiget dig med andet end danske folketingsvalg. Og nu skal det jo så handle om det her kommende Europaparlamentsvalg. Men inden vi sådan lige dykker ned i de ting, du ved om det, så skal vi lige se, hvad det er, du har valgt som illustration på dit, eller det, der sanseligt gør EU for dig. Og altså, ham kender vi godt. Det kræver jo en forklaring. Om det var den gamle historie om, at Marit Bjerregaard kaldte det, var i hvert fald, blev nævnt, at hun kaldte det et Mickey Mouse-parlament. Jeg tror selv, at hun selv har efterfølgende sagt, at hun faktisk ikke har sagt det, men hun bare blev tillagt det. Men det var den her idé om, at det tidlige parlament, kan man sige, startede jo tilbage i 79, hvor vi havde det første valg, der havde de ikke de store kompetencer. Og det har jo så ændret sig, at et parlament er gået fra at være et Mickey Mouse-parlament til at være et parlament, som jo efterhånden bestemmer rigtig meget af den lovgivning, vi ender med her herhjemme. Men hvorfor, altså når du vælger så sige, når du tænker på EU, så tænker du på Mickey Mouse-parlamentet, altså parodien på et parlament? Jo, fordi det tror jeg også, det er også for ligesom at sætte det i kontrast til, at det var den måde, som mange måske stadigvæk opfatter det, og så prøver også at forklare, at den enorme lovgivning, der efterhånden kommer fra parlamentet, den meget 80% af vores lovgivning hjem, kommer direkte fra det, der kommer fra kommissionen blandt andet og fra parlamentet. Så vi er ikke et Mickey Mouse-parlament mere. Men stadigvæk, så kan man sige, så er forestillingen derude i stor stil, at har vi egentlig noget, skulle have sagt? Vi er jo kun, nu bliver vi 15 her, ude af de her over 700, ikke? Altså, det er jo, altså, har vi virkelig noget, skulle have sagt? Et lille land som Danmark, osv. osv. Og den tror jeg, den skal man tage direkte og diskutere. Den holdning, som du ligesom, altså, giver udtryk for her, mange danskere har, er det samme? Fordi altså, jeg tror ikke, historien om Ritt Bjerregaard og Mickey Mouse-parlamentet nåede til Grækenland eller til Belgien. Men hvis man ser på det sådan helt overordnet i alle de her lande, hvad er så, tænker de, altså, det er også bare en parodi af et parlament mange steder? Nu vil jeg ikke helt så til indtægt, hvad alle europæerne synes om det her, men jeg tror, det, der er vigtigt at forstå, det er, at danskerne er jo nogle af dem, når vi spørger danskerne om, vil man være med i EU, så svarer langt de fleste ja. Altså, vi har meget, meget stor tilslutning til medlemskab, og det er slet ikke, kan man sige, til diskussion i gennemsnittet. Så det er ikke det, vi er. Og der er mere kritik andre steder, for eksempel. Så selvom vi har haft alle de her forbeholdsafstemninger, som jo Danmark er kendt for, hvor vi sådan nogle gange bliver lidt råbt ud som den der lidt uartige dreng, der hele tiden skal have et eller andet fodslæbende og alt det der. Bagud på den konto, så er vi jo stadigvæk, kan man sige, ret stærke europæere i den forstand, at vi sådan set går med i projektet. Vi vil nok bare ikke have hele projektets alle nuancer, men er også måske villige, også måske sådan lidt typisk dansk. Vi vil gerne have det lidt på vores måde, og hele tiden lidt skubber til parlamentet og måden, det fungerer på, og hvordan EU fungerer på. Men når vi ser på stemmedeltagelser til de her valg, så hvis vi snakker om Portugal, eller Østrig, eller Ungarn, eller hvad det er. Altså, der er valgdeltagelserne lavere til deres, det der svarer til deres folketingsvalg, end de er i Danmark. Men når det kommer til EU-valg, er det så endnu værre?
eller hvad? Altså, det nationale valg har større tilslutning i hele Europa. Der er ingen slinger i valg. Nej, det er ret typisk, og det er også meget typisk i Danmark jo. Det, der så er historien i Danmark, som er sådan lidt fantastisk, det er, at vi endte jo sidste gang på 66% valgdeltagelse. Og det er jo så vores rekord. Og kan man sige, dem, som virkelig troede på projektet, sagde, det er jo virkelig, nu har EU endelig vist, at danskerne ved det, og så videre. Og så nok lige det, der var lidt ordentligt, der var jo en Brexit-diskussion, og der var også en klimadagsorden, og så havde vi lige et folketingsvalg ordentligt også. Så det var ligesom med til at højne opmærksomheden, som var nok en den grundlæggende forklaring på, hvorfor at valgdeltagelsen steg så meget, som den gjorde. Så det, du forudser, at det, der sker her den 9. juni, det er, at vi som... Vi ryger ned på 50%. 50? Det er jo virkelig ikke ret meget. Nej, vi skal også huske på, at gangen før, hvor vi havde 54, der havde vi jo den her patentdomstol, altså en folkeafstemning oveni. Gangen før var det tronfølgeloven, der var oveni. Så vi har altså haft tre EP-valg, hvor vi har haft noget andet oveni, om det så har været folketingsvalg eller en folkeafstemning. Og det har selvfølgelig højnet opmærksomheden. Altså, og så nu kommer vi til et valg, som ikke har noget oveni. Hvor EU skal stå på egne ben. Ja, men ikke bare på egne ben, men også dagsordensmæssigt. Der er ikke en klimadagsorden. Der er ikke Greta Thunberg og hele den bølge, vi så i foråret i 19. Er der ikke? Altså, der er krig i Europa. Jo. Den kan ikke... Ja, men det der man skal huske på med sådan en dagsorden, det er jo forfærdeligt, hvad der sker i Ukraine, men det som er pointen i forhold til gode dagsordensemner, det er jo, at der skal være en konflikt. Der skal være nogen, der vil noget, og nogen, der ikke vil noget andet. Mm. Og det, der sker med mange af de her emner, blandt andet i forhold til Ukraine, det er, at der er ret stor konsensus omkring det. Vi skal selvfølgelig hjælpe så meget, vi kan. Og det er ligesom, så er der ikke noget at diskutere. Så det kan ikke mobilisere. Så vi skal have nogle emner, hvor der er konflikt. Det var der på klimadiskussionen. Altså, der var nogen, der sagde klimatosser, og der var nogen, der sagde, at vi skal ikke gå så langt. Og der var nogen, der sagde, det er nu, og det er krise. Den der konflikt, den er super stærk til at mobilisere på. Så jeg vil nu snakke om konfliktdagsordenen. Så kan man sige, altså, det er jo hele EU-diskussionen, der er jo et kæmpemæssigt problem, at de her en halv milliard mennesker, der bor i EU, vi har ikke nogen fælles offentlighed. Og vi får det aldrig, og hvis vi får det, så er den rykket over på sociale medier, hvor folk ikke kan klare et budskab, der varer over 20 sekunder. Ikke? Altså, så det er jo også en meget broget befolkninger, der går hen og stemmer, og vi stemmer i øst og vest, og har ingen samling på, hvad det er, vi stemmer om. Jamen, det er jo helt rigtigt. Altså, det er jo sådan, faktum er. Altså, det er jo, altså, vi er jo mere europæere, når der er Melodicampri, end når der er Europaparlamentsvalg, ikke? Ja. Og EU kæmper jo med det der. Altså, har jo gennem 20 år kæmpet med det her med at prøve at skabe en europæisk offentlighed og forsøge på at skubbe på, at vi skal have europæiske partier, der stiller op hele vejen og sådan noget. Det er jo ikke engang lykkes. Altså, det europæiske parti, som er Volt, det når jo ikke engang at blive opstillingsberettiget i Danmark. Nej. Jamen, jeg skal lige sige til dem, der ikke ved det, fordi der findes faktisk en idé om at lave sådan en europæisk parti. De stillede op til kommunalvalget på Frederiksberg, der fik de godt nok heller ikke ret mange stemmer. Men der var nogen, der gjorde forsøget, fordi de siger, at det er nødvendigt. Jamen, det er også enormt prisværdigt, og det er jo det, vi skal hen. Vi skal have, at vi har de samme dagsordner på tværs. Vi skal have den samme offentlighed. Vi skal have de samme nyheder, sådan så vi diskuterer det samme. Men det gør vi ikke. Vi er forskellige. De samme nyheder, og diskuterer det samme. Der er én ting, som er trængt igennem nu, som siger, hvor der er en fælles, altså antydningsvis af noget fælles europæisk dagsorden, det er, at landbruget, altså det er ligegyldigt, om det er Holland eller Polen, altså, så er der, altså, og franskmænd, altså, så er der traktorer foran de administrative bygninger. Det virker som om, at europæiske landmænd, de har et fællesskab på tværs af grænserne om, at de bliver, de føler sig snydt, de føler sig tilsidesat, men... Jamen, det er jo ikke noget nyt, men det er for forskelligt, hvad det er. Det ved jeg ikke. Jamen, det er jo ikke noget nyt, at de her traktorer kører ind i Bruxelles, og det har vi jo set de sidste 20 år en gang imellem, at det sker, det ikke... Jeg kan ikke huske alle begrundelserne for det, men de har sikkert været sure over et eller andet, og de er bestemt blevet sure igen over de her, kan man sige, CO2-afgifter. Det er klimatingen, ikke? Altså, jo, det er jo så det næste trin. Ja. Og der er i måden, de så har valgt at udtrykke deres utilfredshed på. Men vi skal bare huske på, at landmændene, altså i Danmark udgør de 3% af befolkningen, ikke? Altså, det er jo en meget, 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 meget lille del, som er landmænd. Så det er jo ikke en gruppe, som det kan godt være, den kan fylde meget, og den kan være til stor gene, hvis de laver de her stunts. Men det er ikke der, hvor du får skabt den her kæmpe bevægelse for
at involvere dig i det europæiske samarbejde. EU's landbrugspolitik, det er noget af det mest komplicerede og indviklede på ordning på ordning på støtte på støtte, som har eksisteret i 60 år. Og det dyreste, vi bruger flest fælles penge på, det er på det system. Men det er ikke nogen politisk dagsorden. Men det har jo noget at gøre med, hvor interesserne, hvor stærkt de er, og så kan man sige et eller andet sted om, at vi har valgt at subsidiere vores landbrug på den her måde, som både er en form for egenstøtte, at vi skal sikre, at hele Europa, kan man sige, ikke begynder alle sammen bare at flytte til byerne, og så selvfølgelig også, at vi skal have mad på bordet. Så det er sådan en underlig kombination, der er endt som det her store fatamorgana, hvor ingen tør røre ved det, mens alle siger, når man spørger dem, jamen selvfølgelig skal vi gøre noget ved det, men ja. Det bliver ikke i vores levetid, at der bliver gjort noget ved EU's landbrugspolitik. Ja, det kan vi frygte i hvert fald. Okay. Så skal jeg så sige, at det der jo også var ved de forrige, nu har du selv nævnt det der med, at vi var til andre afstemninger, samtidig med, at der var EP-valg, så var det også sådan, at en gang, der var Europaparlamentet, det var sådan et fint sted, hvor man ligesom sådan, hvis man havde været statsminister et eller andet sted, jamen altså, så kunne man få sådan en æres-Oscar ved, og så tager jeg lige 5 år i Europaparlamentet. Det gjorde Slytter, det gjorde, det gjorde Nyrup, og så var der det, så jeg tror, det som alle husker, det var, at han er jo trods alt ikke tidligere statsminister, men Morten Messerschmidt, som på et helt personligt valg fik det, altså det højeste personlige stemmetal nogensinde. Ikke? Ja, meget flot, ja. Ja, meget flot, ikke? Ja. Men det var vel også, var det ikke også, fordi det var en nej? Altså det var, jeg er imod. Han samlede hele det borgerlige Danmarks skeptiske forhold til EU med hans måde at kommunikere skarpt på. Og det gjorde han jo meget, meget flot dengang, og fik det her meget, meget flotte valg. Men det viser, det er, at danskerne er jo rigtig gode til at stemme personligt, når det snakker Europaparlamentsvalg. Vi kan alle sammen stemme på de samme kandidater. Mm. Så når vi sidder, kan man sige, det er den samme stemmeseddel i hele landet. Ja, det er meget rart. Det synes jeg faktisk er rigtig rart også. Det gør det sådan lidt overskueligt i forhold til folketingsvalg, hvor den jo ser forskellig ud, hvorhenne, afhængig af, hvor vi bor. Så det betyder, at vi kan godt stemme personligt, og det gør danskerne. De stemmer rigtig meget personligt. 75% af dem stemmer personligt. Og det betyder jo, at de her kendte kandidater, de betyder enormt meget. Men så når du kigger på den stemmeseddel, vi skal bruge her den 9. juni, hvad altså? Jamen, jeg savner ens tidligere statsminister. Jeg savner en Søren Gade, en Bertel Haarder. Jeg savner nogle af de her meget, meget kendte personligheder, stærke personligheder. Ikke et ondt ord om dem, der er der, fordi faktisk, kan man sige, erfarne parlamentarikere og spidskandidater næsten hele vejen rundt har ydet et kæmpe arbejde. Og det, der bare er så svært, det er jo det der med at få sat. Altså, så kan de nærmest være væk i 5 år, og så kommer de tilbage, så er der valg igen, og så skal vi så høre om, hvad har du så lavet de sidste 5 år? Det er enormt svært for de her kandidater løbende at sætte en dagsorden i Danmark. Og der er noget med journalisterne gør, der er noget med, at danskerne måske ikke er så lydhøje over for den diskussion. Er det også noget med, at partierne ikke prioriterer det? Jo, men jeg synes også godt, at partierne kan gøre mere om og måske være mere aktive. Altså, al respekt, altså, jeg ved godt, hvem Christel Schaldemose er. Hun har siddet altså, i hvert fald 3 perioder nu, ikke? Og hun er spidskandidat. Hun er en af dem, der ved allermest. Hun er meget, meget, meget stærkt fagligt funderet, men hun er stadigvæk ikke kendt i brede kredse. Og så tænker jeg lige, men hvordan kan det være, at Socialdemokraterne synes, at det er det bedste bud, de har? Det må jo være, fordi. Altså, er det fordi, man ikke prioriterer europapolitik? Altså, nogle gange er det også ret sundt, at man siger, at man faktisk ikke vælger den, der er mest kendt, men den, der faktisk er bedst. Det må man sige. Altså, men det får den konsekvens, at vi vil gerne. Altså, som du siger, kan man sige, dem, der følger med i dansk politik, de vil kende Schaldemose, og de vil kende Morten Løkkegaard, de vil kende de andre spidskandidater. Men den store brede befolkning, som jo ikke forholder sig løbende til EU, og støder ikke på det, fordi når de tænder for TV-avisen eller nyhederne, så kommer der ikke EU-stof på. Når de læser deres avis dagligt, så kommer der ikke EU-stof. Så de bliver jo ikke orienteret om de her ting. Så kan de godt savne en Poul Nyrup eller en Slytter, som skulle stå på sædlen, fordi det vil sige, nå, så kan jeg da i hvert fald navigere efter det. Mm. Så vi vil få rigtig mange, som måske ikke risikerer at blive hjemme, og det tror jeg desværre nok er en konsekvens. Og den anden er at sige, når jeg kender dem ikke, så må jeg bare hellere stemme, som jeg gør til folketingsvalg. Så vi kan, det, vi kommer til at se her, det er det, vi kalder den her nationale valgvind, det, der blæser fra Christiansborg til, hvad der kommer til parlamentet, den bliver altså rigtig stærk i år. Den kommer til at have rigtig stor betydning. Så den. Så skulle det jo så simpelthen betyde, at Danmarksdemokraterne får et sæde der. Det siger meningsmålingerne jo også nu, at de gør. De har én kandidat på listen.
Jamen, det er den ene, de så får. Ja, og der er ingen, der ved, hvem han er. Men så siger du, der kan du så sige, at Inger Støjberg står til at kunne trække et mandat. Ja, det tror jeg da også, kan man sige, at vi vil også se, at SF vil stå og få et rigtig flot valg, fordi at de har en situation, hvor de på Christiansborg klarer sig rigtig godt. Mm. Det samme også med Liberale Alliance. Lige nu står de jo rigtig stærkt på Christiansborg. De vil altså få noget medvind, når de fører valgkamp til parlamentet. Modsat Venstre, som vil få modvind hele vejen rundt. Konservative vil få noget modvind, fordi den nationale valgvind fra Christiansborg så blæser i forskellige retninger. Hvis du så kigger på os og siger, hvad er der for nogle europapolitiske tendenser? Altså, så har vi jo hørt alle sammen, at højrefløjen, hvad skal man sige, altså nationale højrefløjs tendenser står meget stærkt i mange lande, ikke mindst i Sydeuropa og Østeuropa, ikke? Jo. Men er der andre end den? Og det er jo dem der, det er anti-establishment, det er protest, ikke? Jo, eller hvad altså, er der? Jamen, er der nogen, der vil have et mere socialistisk Europa, eller et mere liberalt? Det kan man næsten ikke. Jeg har ikke hørt rigtig om det. Og man kan sige, i dansk sammenhæng har vi jo altid været ret privilegeret af, at vi har haft folkebevægelsen mod EU, og vi har haft de her skeptiske på venstrefløjen, altså haft et socialistisk skeptisk nej. Og det har vi så kun i forhold til DF. DF er det eneste, der toner ren nej, ikke? Jo, og altså, og du har vel også, at Enhedslisten ikke toner nej i forhold til udmeldelse, men toner et andet projekt. Ja. Så du har, kan man sige, en skeptisk stemme på begge fløje i Danmark, så du har et mere socialistisk skeptisk, og så har du selvfølgelig en højere populistisk skeptisk også med DF og Dansk Folkeparti, som jo også vil stå og få mange stemmer, også fordi, at det vi ved jo, det er, når vi går ind og kigger på Venstres vælgere og socialdemokratiske vælgere, der er mange af dem, der er skeptiske. Det kan vi også se, når der har været folkeafstemninger, så havde de jo heddet 50-50 i udfaldet. Mm. Og det er jo fordi, der er rigtig mange socialdemokrater og venstrefolk, der faktisk stemmer nej. Så de er jo skeptiske, så de er jo sådan set hjemløse i forhold til deres EU-stemme her. Så når vi nærmer os valget, og man begynder at skubbe sine nationale holdninger en lille smule i baggrund, og begynder at tænke mere og mere EU, så vil vi altså se, at jeg tror, at fløjene på begge sider vil klare sig bedre og bedre, jo tættere vi kommer på. Fordi man som person vil skifte nationale holdninger ud med en EU-politisk eller en skeptisk, ikke-skeptisk, som jo statit er endt med en dansk sammenhæng i forhold til sådan en lidt dikotom debat, enten ja eller nej. Så det vil sige, at det valg, vi nærmer os nu her, hvor man kan sige, nogen af os, som er sådan ret begejstrede for det her europæiske projekt, ikke måske sådan følelsesmæssigt, fordi man synes, det er smukt eller flot, men fordi det er så forbandet nødvendigt, At vi sådan tænkte, det her EP-valg, det kunne være, at nu sker der noget, nu er det ved at gå op for folk. Det er i virkeligheden, at det her et valg, der er vigtigt, fordi det er det, der får mest indflydelse på den verden, vi lever i, og den verden er meget større end Danmark. Det bliver en gigantisk skuffelse for os. Ja, hvis det er det håb, du har, så tror du bliver skuffet. Altså, vi vil få en skeptisk stemme for venstrefløjen, og vi vil få en skeptisk stemme for højrefløjen. Og vi vil også få socialdemokrater, der vil være ikke den, kan man sige, gamle, lidt sådan mere meget, meget EU-positiv socialdemokrat, men vil sige, at ja, det på nogle punkter skal vi dreje, men på andre punkter skal vi dreje en anden vej. Altså, så det der, kan man sige, meget klare ja, der er lod, fordi vi etablerede partiet. Det stemmer jo ikke om ja og nej mere. Nej, det gør vi ikke. Det er også rigtigt. Men når vi skal prøve at forstå det her projekt, Så ender danskerne, i hvert fald mange danskere, stadigvæk på den måde. Og det her med at have en illusion om, at vi stemmer til nogle partigrupper i parlamentet i Bruxelles, altså allerede der er vi væk, ikke? Altså vi ved jo ikke, hvilken grupper de er med, og hvordan kan det være, radikale og venstre kan sidde i samme gruppe, og alle de her ting, ikke? Altså man bliver jo mere forvirret, end godt er, selvom at danskerne er dem, der ved allermest om Europa, når vi spørger dem i forskellige målinger. Er vi det? Altså er vi ikke engang befolkningen i Luxembourg ved mere om det? Ej, ikke lige Luxembourg, men de ligger nok også op i toppen. Men vi kan se, at de her små lande og de nordiske lande, de klarer sig rigtig godt i de her løbende, hvor man spørger til dem omkring EU's institutioner. Hvad med sådan et lille land som Irland, som har profiteret så vildt af EU? Der bor ikke ret mange mennesker, men de har selvfølgelig også markeret sig med nogle vanvittige folkeafstemninger i gang imellem. Ja. De må da også være godt orienteret om det. Men folkeafstemning har vi været med til at holde vores europapolitiske viden meget, meget høj. Og det gør jo også, at det er ikke så nemt at trække danskerne rundt for næsen, fordi de ved faktisk godt mere om EU end gennemsnittet. Så der skal altså mere til dem for at få dem til at flytte sig rundt, end vi måske vi ser i mange andre lande. Kasper Møller Hansen, tak fordi at du kom og tog alle illusioner fra mig og gjorde os klogere på det her kommende EU-valg. Selv tak.
Birgitte Bergman, du er denne her episodes kandidat. Du stiller op til Europaparlamentet for de konservative, eller Konservative Folkeparti, som det jo retmæssigt hedder, ikke? Og du er tidligere medlem af Folketinget, nuværende byrådsmedlem i Helsingør og næstformand i Klima- og Bæredygtighedsudvalget. Bare for at lave noget lidt af alt det, du har noget med at gøre. Velkommen. Du skal selvfølgelig, ligesom alle de andre, starte med at forklare, hvad det er, der har fået dig til at vælge den illustration, som ligesom er billedet på dit sanselige EU. Og det, hvad er det, vi skal... Altså, hvad er det? Værsgo. Jo, tak. Ja, og tak, fordi jeg måtte komme. Jeg har lige behov for at sige også, at jeg har jo over 30 års erhvervserfaring, inden jeg gik ind i politik. Så det synes jeg er en meget god kombination nu, når jeg også stiller op til Europaparlamentet. Jamen, jeg har valgt Hip Hip Hurra af P.S. Krøyer fra 1888, og det er jo sådan et, for mig, illustrerer meget godt den her familie. Men det er jo en familie af mange forskellige kunstnere fra den tid af, fra Norge, Sverige og Danmark. Ja. Men det er også for mig sammenhold og fællesskaber, og det at mødes om et madbord. Ja. Og når jeg har valgt det billede, så er det fordi, for mig er udgangspunktet familien i alt, hvad jeg gør, også politisk. Og når jeg mener det, så er det også fordi, når vi taler om Europa og skal vælge et sanseligt billede, det har også været lidt af en udfordring at finde det rigtige billede, så er det, at for mig er Europa jo også en familie. Og det er en familie bestående af 27 lande, som skal få det til at fungere. Og det er faktisk, synes jeg, på mange måder en rigtig succesfuld familie. Altså, hvis man nu tager metaforen over i bordet, hvor man sidder om langbordet og spiser hinandens forskellige retter, men også deler synspunkter og personligheder og kulturer og sprog, så er det den her familie omkring bordet, skal få tingene til at gå op i en højere enhed. Og derfor så synes jeg faktisk, at bordet her er sådan symbolikken på, hvad jeg synes, Europa skal være. Men det skal være, ja. Det er det jo ikke, vel? Jeg synes på mange måder, altså for mig er Europa jo stadig fredens projekt. Mm. Og det var jo på den baggrund, at Europa jo også blev, eller EU blev etableret tilbage i 1972. Og jeg synes om noget i dag, at det er stadig fredens projekt. Altså med den geopolitiske situation, vi har, krigen i Ukraine og krigen omkring os. Så siger du 1972, det var bare det tidspunkt, at Danmark meldte sig ind det har du ret i de europæiske fællesskaber, som det hed dengang. Ikke? Ja, det er rigtigt. Men med den situation, vi har, og ikke mindst af alt den store klimakrise, vi har, så er det jo lige præcis i EU, vi skal lave de overordnede store lovgivninger, og ikke mindst af alt få implementeret den lovgivning, vi så laver på de grænseoverskridende elementer, som raser, om det er klima, sikkerhed og forsvar og migration. Altså, nu sidder I, altså i de konservative, I har jo i nuværende periode et parlamentsmedlem, som sidder i den største partidannelse i Europaparlamentet. Nemlig, altså det, der hedder, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. EPP. EPP, men det er den europæiske, det er de konservative, ikke? Kan man godt kalde det, som en bred. Mm. Ikke? Og det er jo, altså, der har Danmark kun én repræsentant, og hvis ikke, at I får genvalgt en kandidat, eller får et medlem her, så har vi slet ikke nogen i den største gruppe i Europa. Altså, hvordan... Jamen, det der partisamarbejde og sådan noget. Altså, er det meget vigtigt, hvad der foregår i den største partidannelse i Europaparlamentet? Eller er det ligesom mange fordomme er, som siger, jamen, det har jo ikke det helt store betydning med de her partidannelser? Mm. Jo, det har det. Nå. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er jo European People Party, som er den største og mest magtfulde gruppe i Europaparlamentet. Europaparlamentet er jo delt op i nogle forskellige grupperinger, alt efter hvilket parti du kommer fra. Og så kan man jo ansøge om at komme ind i de forskellige grupperinger. Men der ligger det Konservative Folkeparti, og der har vi været i rigtig mange år, og der ligger vi rigtig godt. Vi er den grønne stemme i den gruppe, og det er vigtigt, at vi får gerne flere. Ja, men i den gruppe, der har I jo så også nogle familiemedlemmer, ligesom du ser ved bordet der.
som er måske knap så grønne, som I er heroppe. Ja, og det er derfor, det er vigtigt, at vi er der. Ikke mindst af alt for det danske erhvervsliv, altså i forhold til, at vi skal have den her grønne omstilling meget mere op i speed. Vi skal gå længere, vi skal gå hurtigere, og vi har så mange gode danske virksomheder, som kan levere ind til den grønne omstilling. Og det er tror du, at det er den politik, der bliver ført i den gruppe, altså hvis du tager med på dine polske familiemedlemmer, de spanske familiemedlemmer, er de på den samme grønne dagsorden som... Lad os sige det sådan, de kunne godt komme mere op i gear, det er der ingen tvivl om, men, og det er også derfor, det er vigtigt, at vi sidder der. Men ikke mindst af alt, så er Ursula von der Leyen, som jo er formand for Europaparlamentet, jo fra den gruppe. Og, ja, hun er gammel, altså tysk CDU'er. Præcis, og jeg håber og tror på, at hun bliver det igen. Og ikke mindst af alt, så de sidste 5 år under hendes... styring, der har vi jo indført, eller vi, der har Europaparlamentet og Europakommissionen jo indført rigtig meget lovgivning, specielt også på klimaindsatsen, og ikke mindst af alt Green Deal. Green Deal, hvad er det? Som jo er, jamen det er jo en målsætning om, at vi skal nå det, der hedder Fit for 55, altså vi skal nå i 2030 at have reduceret med 55% af udledning af CO2. Og det er jo blandt andet under hendes formandskab. Og derfor er der faktisk, der er også kommet en ny elektrificeringslov, og der er kommet energi- og effektiviseringslovgivning osv. Så der er meget lovgivning, der er lavet. Men det vigtigste handler om nu, det er at få implementeret det i alle lande. Mm. Og ikke mindst af alt at sikre, at Danmark står stærkt i hele den implementering. Fordi vi er faktisk på mange områder godt langt fremme, også ikke mindst af alt med vores virksomheder i Danmark. Og når det kommer til vedvarende energi, som jo kan ærge mig over, at regeringen, den nuværende regering i Danmark, er jo meget nølende omkring hele projektet omkring at opsætte vindmøller i det hele taget. Mm. Så den her åben dør-ordning, hvor private jo kan byde ind osv., det har jo sat en stopper på mange måder. Og det er rigtig ærgerligt. Den proces skal vi jo have meget hurtigere løbet i gang. Og ikke mindst af alt, så skal vi have løbet i gang, at vi får etableret elektrificering i hele Europa. Så du sidder faktisk også og siger, at det er fint, at vi diskuterer alle de her klimaspørgsmål og reduktioner og alt det her i Danmark. Men altså i virkeligheden er det er jo det andet. Altså i Europa, det er der virkelig batter noget, og det er der fokus egentlig skal være. Jamen, der er jo ingen tvivl om, at Danmark på mange måder har været og skal være igen pioner på det her område. Men der er også nogle steder, hvor vi virkelig ligger bagud, ikke? Det er der. Det er der ingen tvivl om. Men lige præcis på det her område, så er der faktisk et grønt væksteventyr. Altså i den omstilling, vi nu laver, det er jo vigtigt, at vi også får etableret nye typer arbejdspladser. Mm-hmm. Sådan så vi ikke bare siger, nu kan vi ikke gøre mere af det, men vi skal gøre det på en anden måde. Og det er der ingen tvivl om, at der er lande i Europa, som slægter alt for meget bagud. Men et af de helt store smertensområder, det er det i Danmark, og det er det i resten af området, det er landbruget. Mm. Hvad har de konservative at sige om EU's landbrugspolitik? Fordi det er jo subsidieret helt ud over det fuldstændig rimelige, og har været det altid. Og så er der klimaspørgsmål, ikke? Og der er der noget, der er fælles for landmænd i EU, så er det, de er lige sure lige meget, om det er øst, nord, syd eller vest. De kører rundt med deres traktorer derinde og brokker sig. Hvad har du at sige til os, der måske synes, at landbrugspolitik og klimapolitik er vigtige i EU-sammenhæng? Jamen for det første så vil jeg sige, at for mig som konservativ er det rigtig vigtigt, at vi får genoprettet vores fjorde. Vi vil fiske vores fjorde. Vi vil nu snakker vi i Danmark, men ja, mere okay. Men det kommer jo over til, at vi vil iltsvinden til livs, og vi vil have genoprettet mere natur. Det er der ingen tvivl om. Det er en stærk konservativ mærkesag. Vi bruger 450 milliarder euro på subsidier til landbruget. Ja. Det er rigtig mange penge. Det er penge. Ikke rigtig nogen det er andre brancher, der ligesom nej, har glæder og det er, det er en tredjedel af EU's budget. Ja. Og nu står vi altså over for en klimaforandring, der er massiv. Vi står over for en massiv investeringer i forsvar og sikkerhed, som jeg synes jo er rigtig vigtigt, at vi får skabt trygheden og sikkerheden igen i Europa, at vi kan forsvare os. Og ikke mindst af alt, at vi også får kanaliseret flere penge derover. Og så skal vi have flere penge over til en grønne omstilling. Så ikke mindst af alt, så handler det her jo om... Hvad skal der ske med det europæiske landbrug? Ja, man kan jo sige, at
Industrien har jo fået pålagt en CO2-afgift, og det har været rigtig fornuftigt. Og det er også noget, industrien selv har været med til også, fordi så kanaliserer vi jo en omstilling i den afgift, og det er rigtig vigtigt. Det samme skal jo ske for landbruget. Altså i det konservative Folkeparti, så går vi ind for en CO2-afgift. Mm. Og vi ser lidt på med nølen på, hvorfor at det skal tage den nuværende regering så lang tid at komme frem til en løsning. Jo, men nu snakker du indrigspolitik igen. Hvis nu snakker Europaparlamentet. Ja, men det hænger jo sammen. Og ja, og de konservative og alle jeres partifæller, for eksempel de franske, altså man skal sige, EU's fuldstændig mærkværdige landbrugspolitik, den er meget fransk. Jo, tror du, sidde dernede som et medlem fra Danmark i den der kæmpe store gruppe og få nogle franskmænd til at indse, at vi bliver nødt til at gøre et eller andet ved det der vanvittige landbrug? Der er jo ingen tvivl om, at det konservative Folkeparti har en meget afgørende stemme, når vi sidder i den største og mest magtfulde gruppe med i EU. Men det ene stemme kan jo oftest være den afgørende stemme. Ja. Og det skal man ikke tage fejl af. Og så vil jeg sige, dansk landbrug på rigtig mange områder gør det rigtig godt. Der er landmænd, der er allerede i gang med en fuld... Jamen det er frem til grøn omstilling. Og når vi siger en CO2-afgift, så er det jo også for at sige, at den afgift skal tilbage til landbruget, sådan, så de kan omstille sig. Mm-hmm. Og det er vigtigt for mig at sige, men den model, vi så laver i Danmark, det vil vi jo meget gerne have implementeret i resten af Europa. Ja. For der skal jo findes en ny løsning. Det kunne også være, at der var nogen i resten af Europa, som faktisk mener det samme. Ikke? Det er jo lidt sådan det, jeg lidt fisker efter at sige. Det er jo mærkeligt, at vi sidder og snakker om EU. Så nævner du hele tiden Danmark, og det er jo det, vi faktisk synes, jeg skal væk fra, når vi snakker om EU, altså europapolitik. Ikke? Jo, men det er jo sådan, altså 70% af vores lovgivning kommer jo fra EU. Ja. Og den skal implementeres i Danmark, og så er det jo også lokalpolitikere, nu er jeg jo også lokalpolitiker, jo egentlig skal have hånden på kogepladen og stå faktisk over for borgerne med meget af den her implementering af lovgivning, der skal ske. Og der skal ikke være nogen tvivl om, at det, der er vigtigt, synes jeg, det er jo også, at vi som lande, selvstændige lande, jo kan komme med løsninger, og det er jo det, Danmark kan, komme med løsninger, som kan være givetigt for resten af landene i Europa. Og derfor så synes jeg også, at det er et vigtigt afsæt ind i, at det, der skal ske. For vi står over for nogle meget, meget store udfordringer med de ting, der sker både på klima, på sikkerhed, forsvar. Ja, og nu siger du så selv sikkerhed og forsvar. Ikke? Altså, det er jo ikke ret længe siden, at vi i Danmark faktisk ved en folkeafstemning, der gik så nemt og så glat, at vi næsten har glemt det, afskaffet vores forsvarsforbehold. Det vil sige, at vi kan være med i alt, hvad der egentlig vil komme af initiativer i EU på det forsvarspolitiske år. Hvad kunne du godt, altså som konservativ, hvad ønsker man sig af det forsvarspolitiske samarbejde i EU? Der er ingen tvivl om, at Europa kommer til at skal stå meget mere i egen ret. Altså, jeg kan godt være nervøs for det kommende præsidentvalg, der skal være i USA til november. Kan vi stole på vores alliancer? Det, der er vigtigt, fordi... det er jo, at vi bliver meget stærkere i vores eget forsvar. Men altså, det er sådan, at hvis du udelukker ikke, at Danmark på sigt eller sådan noget, var en aktiv, glad deltager i en Europa her? Nej, vi skal ikke have en Europa her. Vi hvad skal så? Til enhver tid, så skal Danmark og det danske, den danske regering og ikke mindst alt Folketinget jo være med til at beslutte, hvem vi skal sende i krig, altså når vi sender danske soldater i krig. Det er der ingen tvivl om. Men når det så er sagt, så er der ingen tvivl om, at vi skal, og det har vi jo altid stået på i det konservative Folkeparti, og der har jo også nogle gange været grinet og hånet lidt af os, men vi har jo altid gået ind for et stærkt forsvar. Og det er vigtigt, at vi får genetableret det, og ikke mindst af alt for etableret, at vi får langt højere investeringer i det danske forsvar, men også at andre lande kommer op i gear. Det er jo sådan, at når Putin producerer 3 granater i dag, så producerer Europa 1. Og det bekymrer mig personligt rigtig meget. Jeg er meget optaget af, at vi overleverer både på den klimamæssige del, men også på forsvar og sikkerhed. Vi overlever en verden, som er tryg for vores næste generationer, vores børn. Det er jo det, det handler om. Det er derfor, jeg blandt andet er gået ind i politik.
Det er jo netop for at sikre, at vi kan skabe en tryg verden for den næste. Det er ikke nogen dansk tradition sådan at sige, og sådan med meget sådan højtidligt sige, at jeg vil gå i døden for noget. Ikke? Mm. Men hvis danskere skal gå i døden for noget, så er det nok Dannebrog. Det er de færreste, der vil gøre det for EU-flag. Mm. Det påfaldende er, at der i for eksempel i Ukraine er mennesker, der vil gå i døden for EU-flag, fordi de ikke engang er medlem af det nu. Men hvordan har du det? Jamen altså, fordi det er jo også den virkelighed, som EU agerer i nu, og måske også skal agere i militært. Ikke? Jamen altså, der er jo ingen tvivl om, at jo stærkere vi står sammen i Europa, jo stærkere er vi. Jo stærkere stemme, jo stærkere forsvar har vi, jo bedre sikkerhed har vi, jo bedre mulighed har vi for at lave en grøn omstilling, som er så vigtig. Men altså, og det sted at have en EU her, der er det jo som sagt, det skal være det danske folketing, der til hver tid beslutter, hvor mange... Jo, men jeg siger heller ikke, at det er heller ikke noget, der kommer i morgen, men på sigt kunne det jo godt være, at det var en mulighed. Jamen, jeg vil ikke afvise noget, men det er ikke der, vi er nu. Det handler om nu, det er jo at sikre, at vi får flere lande med i Europa, altså Ukraine på sigt, ja. Georgien og Moldova. Det er jo vigtigt for vores samlede sikkerhed, at ikke sige, jo større vi bliver, men at vi får de lande med os. Der er ingen tvivl om, at det handler om, som jeg snakker om før, det er, at EU er stadig fredens projekt. Det er at sikre demokrati og menneskerettigheder og frihandel. Ja, så når du nævner de her ting, så bliver jeg også nødt til at så lige spørge, som jeg siger, de konservative folkepartis spidskandidat, Niels Flemming Hansen, ikke? Han proklamerer jo også, at det her spørgsmål om Ukraine er meget, meget, meget vigtigt, samtidig med, at han som privatperson fastholder og samarbejder med sit eget skofirma, med Ekosko, som ikke vil afbryde sine forbindelser og sine aktiviteter i Rusland. Synes du ikke, det er problematisk? Niels Flemming Hansen har været ude og forklare, hvordan det hænger sammen, og det må du stille spørgsmål til Niels Flemming Hansen om. Så det har jeg ikke nogen yderligere kommentar til. Men der er ingen tvivl om, at vores sikkerhed er vigtig, og at vi har nogle sanktioner over for Rusland, som også danske virksomheder skal overføre. Ja, men man kan sige, at Eko har sådan set jo ikke gjort noget ulovligt, men de har bare valgt at være til stede i Rusland. Ja. Og det synes jeg også er forkert, at Eko er, hvis du spørger mig personligt, og det gør du jo. Ja, det gør jeg nu. Ja. Så det er der ingen tvivl om, men jeg synes også, at Flemming Hansen har været ude og fortælle, hvordan det hænger sammen. Og der er ingen tvivl om, at Niels Flemming Hansen også bakker op om det, som jeg siger nu. Okay, men så er det bare det aller sidste ting, fordi nu er vi så, hvad skal vi sige, vi har været igennem det sikkerhedsmæssige, at hvad tror du, at EU udvikler sig til, og hvad håber du, at det udvikler sig til, fordi Europahæren, det er meget langt ud i sig, men altså, og det konservative har jo også, altså Gud, konge og fædreland og vores kongehus, det kan vi altså ikke pådute de andre lande i EU. Men hvad er det? Hvad kunne du godt tænke dig? Mere integration, altså at mere EU og mindre Danmark, det er sådan, man kunne sige det. Og jeg tror, det er sådan meget balanceret, fordi for mig, jeg er jo halv svensk og halv dansk, min mor er svensk, og det, der gjorde stort indtryk på mig, det var jo, da den svenske civilforsvarsminister var ude her 8. januar og sige, at Sverige skulle forberede sig på krig. Og for mig, der jeg er også europæer. Og jeg har et udsyn, som jeg synes er utrolig vigtigt, at vi er et lille land. Vi er meget afhængige af at have et stort og stærkt samarbejde. Ikke mindst alt for at sikre danske virksomheder, for at sikre vores egen økonomi og arbejdspladser i Danmark. Det, der skaber velfærd, og det, vi holder så meget af, Danmark og de danske værdier. Men det er vi jo sammen med Europa om. For mig at se, der handler det her om, at Europa skal stå stærkere i sin egen ret, og vi skal sikre, at vi har et godt samarbejde, så vi har en frihandel, og ikke mindst alt kan rejse rundt frit. Men Europa skal jo ikke fylde mere. Altså, det er vigtigt, at vi har nærhedsprincippet. Jeg synes, det er helt tudetosset, at Europaparlamentet er inde og lovgive omkring de danske barselsregler, for eksempel. Der synes jeg jo, at danske familier selv skal have lov til at beslutte og bestemme, hvordan de vil indrette sig. Lige så vel som vi nu skal registrere, minimums...
arbejdstid for danske virksomheder. Det er jo bureaukrati ud over alle grænser. Sådan noget der. Lad være med det, kære EU. Og ja, det er jo også det, jeg kommer til at sætte mig på med hånden på kogepladen og arbejde stærkt for. Birgitte Bergman, bare lige til sidst, at du er fra Helsingør, at du er halvt svensk. Ikke? Altså, er det ikke et af de mærkeligste steder at stå og sige, hvor er det dog vidunder, vi har det her europæiske samarbejde, og så har vi to forskellige valutaer med 20 minutter sejlads imellem os? Det er i hvert fald ikke noget, der gavner Helsingør lige nu, lad mig sige det sådan. Men jeg er nu meget glad for, at en af de største konservative succeser, det var jo under Schlüter, hvor vi netop fik en fast kurspolitik, og det har jo gjort, at Danmark stadig har en stærk økonomi i dag. Men bare sådan, altså, når man tænker på praktiske løsninger, altså det er klart, at så kunne svenskerne også være med på det. Det er jo ikke noget, at vi i Danmark får euro, og så svenskerne bliver ved med at have deres meget svage kroner. Men er det ikke, altså, det er ikke, at det har ingen gang på jord med en aftale eller en folkeafstemning eller noget som helst, men bare sådan, er det ikke tudetosset, at vi står uden for det der? Nej, det synes jeg ikke, det er. Det er det ikke? Nej. Vi følger jo euroen, vi har jo den faste. Ja, vi følger den jo bare. Og der kald mig bare nostalgisk og så videre. Jeg kan godt lide den danske krone, og jeg synes faktisk, det fungerer udmærket med den økonomiske politik, som der bliver i forhold til fastkurspolitikken bliver ført. Så det fungerer meget godt. Birgitte Bergman, tusind tak, fordi du var med. Selv tak, fordi jeg måtte. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-Nævnet.